Hej, og velkommen til. I dag skal vi prøve lidt noget andet, end jeg nogensinde har prøvet før. Fordi vi skal faktisk ikke spille Fortnite i dag. Vi skal bare snakke lidt om Fortnite og skins. For hvis I ikke vidste det, så er jeg ret glad for skins. Jeg har en del, jeg har brugt alt for mange penge på det. Og sådan har jeg det bare i alle spil. Jeg kan godt lide at have et eller andet sådan... Ja, det ser godt ud på en eller anden måde. Jeg spiller også meget Go. Der har jeg også en del skins inden. Jeg havde at spille Go uden kniv, for eksempel. Så der har jeg brugt penge på at købe en kniv, fordi... Ja, det kan så selv igen. Det kan man ikke med Fortnite skins. Det er man lidt stok med på en eller anden måde. Det er lidt ærgerligt, men det er også fedt nok på en eller anden måde. Så det går sådan noget med, at for eksempel så Renegade Raider, hvis man kunne sælge hende, så ville folk give flere tusind kroner for hende. Så ellers så der, synes jeg, det er fedt, man ikke kan. Men i dag, der skal vi kigge på nogle af de skins, der er udkommet i denne sæson. Både Battle Pass og ting, der kommer i Item Shop. Og vi starter sådan lidt stille fra den start af her. Vi tager alle Battle Pass skins først, tænker jeg. For det er nok de fleste af jer har. Og det første game, man får i Battle Passet, det er ham her, bananen her. Jeg er ikke stor fan af ham. Jeg synes, det er fedt det der med, at der er en guldstyle til ham, men det er så til dem alle sammen. Hvor at man så skal... Altså man skal... Ja, jeg synes, det der nederen ved det, det er, at man skal så højt level. Fordi der er nogen, der har den, men dem, der har den, det er dem, der har købt sig til level 100 på dag 1. Jeg har grindet rigtig meget i den sæson. Føler jeg selv. Altså, jeg har spillet hver dag i hvert fald. Og klaret alle challenges. Jeg klarede alt, der skal klares. Jeg klarede alle dele challenges. Måske på nær 1 eller 2. Og de der medaljekort har jeg udfyldt. Jeg er i 200 og omkring 60. Så jeg får ikke den der gyldne banan. Fordi der er ikke et eller andet event, der giver mere mig XP til sidst. Så det er sådan lidt nederen. Ja, og det altså, der var lavet bananskins før. Den første gang, der var den mega hyped. Så sådan en lol-skin. Hun er sådan lidt... Ja... Den er, jeg tror, at den kommer her omkring, fordi den er vel okay eller sådan. Altså der er dårligere skins end den, tænker jeg. Det næste skin, man får, det er Maya. Den kommer i midten, og det gør den, fordi jeg godt lide konceptet det der med, at man selv skal vælge. Jeg kan ikke lide det med, at det er endeligt, at når man har valgt, så kan man ikke få nogen af de andre, fordi hvad hvis man lige en anden dag gerne vil have en anden style. Og så er det ikke lige de fedeste valgmuligheder. Det er meget basic. Men ideen er fed. Jeg håber, det laver noget i fremtiden, men sådan, man måske kan beholde andre end en mulighed, I don't know. Men ja, fedt koncept. Så kommer det næste Battle Pass skin, det må være hende til Tina. Hun er vel okay, altså. Jeg har aldrig rigtig brugt hende. Jeg synes, det er kun sådan en vanvittighed. Der er ikke så meget at sige om hende. Meowsicles, den er lol nok. Jeg kan godt lide det. Og det, jeg rigtig godt kan lide ved, det er, at det er faktisk en fyr på Twitter, der har lavet den. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Men jeg kan godt lide det med, når de sådan implementerer skins, som folk faktisk har lavet. Altså community, det har de gjort en del i den her sæson. Og også tidligere en af mine sådan, all time favorite skins, Rapscallion, en der fængselstøsen, hun blev også lavet af nogen på Twitter. Så yes. Sky, hende kan jeg vildt godt lide, specielt den der Ghost style. Jeg tror, det er min yndlings sådan, style skin i hele Battle Passet. Jeg kan vildt godt lide det. Jeg synes, den er mega fed. Igen, det er ærgerligt, man ikke kan vælge, altså man har begge to, både Ghost og Shadow. Midas, jeg synes klart, det er det fedeste til 100 skin, der har været nok nogensinde. Er der andre, der er federe? Det tror jeg ikke. Jeg synes klart, det er det fedeste. Ja, der er ikke meget at sige om det. Jeg tror, alle rigtig godt kan lide det. Jeg synes, det er mega fedt. Deadpool. Der. Jeg er ikke glad for det. Jeg er ikke stor fan. Det er jeg simpelthen ikke. Altså, jeg kan godt lide filmene, men det med... Altså, ja, det er jo sådan en collab, men jeg synes, det har taget lidt overhånd med de her collabs på en eller anden måde. Ja, jeg er ikke sådan en vanvittig stor fan af det. Jeg tror, det var alle Battle Pass skinsene. Så jeg tænker, at nu fortsætter vi bare sådan en af gangen her. Så må vi se. Ham her er jeg fuldstændig glad med. Jeg vidste ikke engang, det var et skin, faktisk. Jo, det kan jeg godt huske nu. Jo, det er sådan... Ja. Det er sådan som dem der, dem springer bare lidt over. Det er lidt lige meget. Hende her, den kan jeg rigtig godt lide. Ikke sådan så godt som der, men altså, jeg synes, hun er fed. Jeg har ikke brugt hende så meget, men jeg har spillet meget med hende, og jeg sådan ikke har optaget. Jeg synes, det er meget clean. Det var lidt ærgerligt, det med, at det sådan et... Altså, det er jo det samme skin som hende der var i sæsonen. Fire hende graffiti-damen. Så er det bare bedre lidt om. Men jeg kan godt lide det. Dem her, ideen er fed nok, det med, at det er sådan noget med, at de skifter style, alt efter om man har pickaxe i hånden eller våben i hånden. Fed nok idé. Ikke særlig pænt. Ham her har man også lidt ligeglad med. Iris. Hun er der, vil jeg sige. Fordi hun er meget, altså jeg kan godt lide hende. Og det er sådan, det der skins der, hvad hedder de? Det er starter packs. Og jeg kan godt lide P-skins, og det er en af de eneste P-skins, der har været der. Der har været nogle andre også. Der har været en der, Pokertøsen. En der har sådan noget... Hvad hed hun? The Ace, hedder hun det?
Yusun hedder. Og så tror jeg også, der har været en anden. Men ja, den er meget fed. Ham her. Væk med ham. Den her, den ved jeg, der er nogen, der godt kan lide. Jeg er ikke stor fan. Den er vel okay. Og jeg ved godt, nogle af dem snakker jeg lidt mere end andre, men ja, nogle af dem, det giver ikke nogen mening at snakke så meget om. Hende her, hun er også ret ligegyldig. Hende her. Jeg har en ikke selv. Jeg kan godt lide hende lidt. Hun kommer der. Jeg kan godt lide det med, at man kunne vinde hende ved at spille en turnering. Det synes jeg er mega fedt. Men så kommer det til shoppen igen efter. Og så er det sådan lidt ligegyldigt alligevel. Men jeg kan godt lide, det er pænt nok skin. Jeg har ikke købt det selv, men det er udmærket. Den her som sådan en LOL-skin. Et billig team leader skin. Det er fint nok. Den her, det er Ruby i en anden farve. Og grimmere, så nej, ikke særlig pænt. Den her. Altså, det er noget med, at han skifter farve. Alt efter, om han tager damage, eller om han drikker skjold og giver damage, sådan nogle ting. Det er nok idé. Er det pænt? Nej, det er det ikke. Din her. Det er nok nogen, jeg godt kan lide. Jeg er ikke stor fan af det. Ham her, ham synes jeg er sød. Ham gør jo lidt, og ham tænker, at købe den der pakke der. Han er der, ham. Den der lille sløfisk der, den er så lidt cute, det synes jeg. Så er der nogle flere, hende her, hende er jeg også lidt ligeglad med. Væk med hende. Ham her, han er vel også okay. Når kommer til det der, det er bare Jonesy, sort og blå. Meget clean. Det er jeg ikke så godt lide ved dem her. Det er det der med, at... Jeg kan godt lide, hvad den her. Den ser sjov ud. Men ham her, han får så et kæmpe hoved. Det går, han kommer derned faktisk. Han får et kæmpe hoved, når han er fuld skjold. Det synes jeg ikke, det er så pænt. Og det samme med hende der. Dem her, de har ikke været i shoppen endnu. Så jeg ved ikke, hvorfor de er med. Så de kommer derned, for dem har vi ikke set. Dem her, det er også nogle tryhard skin. Jeg er ikke stor fan af dem. Ham her. Jeg er meget, det er ikke lige min yndlingsskin stadig i den sæson, så sådan, der kommer meget herned. Men sådan er det altså. Han er ikke sådan, ja, der er et par styles til ham og sådan ting, men ja, han er lidt, han er ikke så pæn, synes jeg ikke. Hende her, hun er også kedelig. Ham her, ham har jeg overvejet at købe flere gange, for jeg kan godt lide den, men den minder bare lidt om det der Battlehound skin. Men jeg synes, den er meget pæn, så den tager vi der. Dem her, altså, der vil folk nok ikke være enige overhovedet. Men jeg kan sætte dem derop. Og igen, det har noget at gøre med det der, med at det er en designer på Twitter, der har lavet dem. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Jeg følger ham. Hvad hedder han? Det kan jeg ikke huske. Hvis jeg husker, så kan jeg lægge en link til nogle af dem nede i beskrivelsen. Men det er en designer på Twitter, der har lavet den her. Jeg tror, han hedder Sharktooths, faktisk. Sharktooths, eller sådan noget. Som han havde tegnet. Og designet, og så lige pludselig så var det i spillet, og han var rigtig glad, og det kan jeg godt forstå. Det må være fedt, når sådan noget, man går op i, og man bruger mest tid på at lave, og så det faktisk kommer i et spil, der er så stort som Fortnite. Det må være mega fedt. Så synes jeg også, det er fedt. Den her, han er grim. Jeg er ligeglad med ham. Hende her, hun er okay. Jeg kan godt lide hende. Selvom det, igen, det er bare en sådan retexture. En anden farve af hende der, Bonnie Moon. Men ja, det skin har jeg så også, og det har jeg fået af Sejleren. Mange tak til ham, han ser sikkert med. Det plejer han at gøre. Ja, yeah. Meget pæn skin. I like it. Jeg havde også købt det selv, men det nåede jeg ikke. Og så lige pludselig, så jeg havde fået det. Så ja, det er fedt nok. Dem her. Igen det der Deadpool. Dem ville jeg have købt. Kan man lige så ikke følge sådan der. Dem ville jeg have købt, hvis der var backblings med. Det var der ikke, da de var i shoppen. Nu er der backblings. Nu vil jeg gerne have, at de kommer tilbage i shoppen, så jeg kan få dem. For jeg kan have backblingsene. Jeg er ligeglad med skins. Jeg synes ikke, de er sådan vanvittigt pæne. De er vel okay, det er billige, altså igen i forhold til, at man skal købe teamleaderen der, som sikkert mange af jer har, for det er sådan en gammel skin. Jeg har den ikke. Det koster 2.000, og så får du alligevel to skins for det samme pris. Så det er noget billigere. Det er de blevet gode til med tiden. I sæsonen, da jeg startede, der var det meget lidt, der skulle til, for at skin var legendary. Nu skal der rigtig meget til. Det eneste her, der er legendary, tror jeg, det er den der. Og er der andet? Jeg tror ikke engang, der er. Nej, jeg tror alle de andre... Udover selvfølgelig, han er, for han er battle pass og sådan ting. Men altså sådan ting, man kan købe i shoppen. Ham her. Det er da en meget lol skin. Er det pænt? Nej, det er det ikke. Det kommer der. Fundox skinnet. Den kommer også herop. Der kan jeg overveje. Nej, der. Fordi, jeg kan godt lide den. Og den er billig, og man får fire styles i fire forskellige farver. Og det er egentlig bare igen et cuddle team leader, som Bimse for eksempel har. 2.000 V-Bucks for en bamse i lyserød. Her får du en and til 800. Basically det samme, bare lidt andet hoved. Cirka lige så stort. Der er ikke noget backbling, men du får fire farver, og det koster under halvdelen. Så det er en god deal, synes jeg. Ham her, har jeg set ham før? Det kan jeg huske, jeg har. Han er også ligeglad med. Ham er også lidt ligeglad med. Hende her. Hende kan jeg godt lide.
Hun kommer der. Det er del af det der, hvad hedder det? X-Men, nej det hedder det ikke. X-Force hedder det. Pakket sammen med ham her, som er virkelig grim. Han er kæmpe. Hende er under pæn. Hende kan jeg rigtig godt lide. Hun kommer derop. Clean skin. Kappen, ting, hun har den på tøjet, det driller lidt. Men ja, sådan er det jo. Altså, jeg synes, jeg kan virkelig godt lide det. Jeg spiller meget med det. Igen, ikke på video. Jeg spiller også, når jeg ikke optager, fordi jeg har... Ja, det tager lang tid, at jeg sidde og klippe alting sammen. Så nogle gange, der spiller jeg bare lidt med nogle venner. Og der bruger jeg faktisk også meget det der. Hende her. Det var lidt mærkeligt med hende. Jeg kan godt lide lidt, men ikke... Hun er sådan en sted i midten. Hun er okay. Hun kom ud i sæson 2, og så lidt efter, så kom der en ny style til en sådan... Det peger på sådan noget, de giver til gamle skins. Og den nye style er faktisk meget fed, med sådan en grå... minder om sådan noget... Der er sådan en film. Jeg kan ikke huske, hvad hedder den. Sin City? Jeg kan huske noget, der hedder eller andet. Og det er sådan nogle grå farver, og så sådan, den der røde farve, der sådan er der. På hendes læbestift, der rødt. Eller andet, det er gråt. Fint nok skin. Ham er også lidt ligeglad med. Væk med ham. Den her. Den. Ja. Yeah. Den kommer derop. Jeg har ikke købt skinnet. Jeg kan godt lide det. Foran, der synes jeg, det ser mega fedt ud, og jeg har overvejet at købe det. Men jeg har set folk spille med det, og man kan ikke... Altså, det der er fedt ved det, det er jo det der, der lyser i hans øjne, og det der, det synes jeg, er mega nice. Men man kan ikke se det, når man spiller med det, så det kan være fuldstændig lige meget. Ja, men i det, altså... Hvis han ikke havde huden på, måske, og han så havde noget lys om bagpå, så kunne det være noget inderfødder. Travis Scott. Altså, skinnet, er det pænt? Det synes jeg ikke. Kan jeg lide Travis Scott musik? Nej, det kan jeg ikke. Jeg er et eller andet sted ret ligeglad. Altså, eventet var mega cool. Virkelig, virkelig, virkelig fedt. Så derfor, den her, den kom faktisk herop. For er det et fint skin? Jo, det er okay skin. Fedeste event, der har været nogensinde. Jeg synes, det var mega fedt. Dårlig musik, det er jo altså, hvad det er. Jeg så det faktisk 3 eller 4 gange, tror jeg. Og, ja, det var et virkelig, virkelig godt event. Hende her, hun er også lidt ligegyldig. Hun er vel okay. Ham her, han er grim. Altså, der er nogen, der kommer til at hate på det her. Men det synes jeg, det er klart, det er det dummeste og sjove skin, der har været længe. Kæmpe, han er så stor. Altså, han er grande. Virkelig, virkelig, virkelig kæmpe. Og så er han bare lol. Altså, han er så sød. Og jamen, kan jeg ikke sige noget dårligt om ham? Det kan jeg simpelthen ikke ud, og han fylder og hele skærmen. Det er måske det eneste dårlige, jeg kan sige. Men ja. I den her. Hun er ikke sådan vanvittig pæn. Ham her, han er også lidt ligegyldig. Den her, den kommer også lidt heroppe. Jeg overvejede at købe det. Gjorde jeg det? Nej, det gjorde jeg ikke. Fordi der er ikke 500, der er ikke noget backbling eller noget som helst. Men hun er sådan en disco-tøs. Og så når man danser, så går der sådan helt amok med alle mulige farver, og det der, det kører hele tiden. Så jeg tror ikke, jeg kan holde det spil med rigtigt, fordi jeg tror, det vil genere mig alt for meget. Ham her, han kommer også, han er faktisk okay. Fordi han har, jeg kan godt lide den der indbygget, han har sådan indbygget emote med sådan en butterfly knife. Og det minder mig lidt om Go, når man har sådan en kniv og så show off. Ja. Ham her er lidt, han er jo okay, han kommer der. Hvis jeg har købt ham, jeg er ikke sådan, ja, det er vel okay. Den her, der, jeg er ikke stor fan. Igen, nej, han kommer faktisk herop, fordi, nej, det er det samme, det er herop. jeg kan ikke finde rundt i det her. Fordi ideen med det, det der med, at man kan skifte en masse styles i en game, synes jeg er mega nice. Det har været før, hvor man kan skifte mellem 2, her der tror jeg, der er 3 eller 4, og den skifter sådan tilfældigt imellem, det synes jeg er mega nice. Men det er bare Links i... Ja. Yeah. Den der første style af Links, egentlig. Bare uden kasket, tror jeg. Næsten. Så. Ideen er fed. Udførelsen, den er bare set før. Ja. Jeg skal godt se, når jeg kigger her. Det er jo heldigt. Der er faktisk Ball Pass mere. Har man ikke glemt. Han er vel okay. Han kommer lige der. Ja, han er okay. Ham her... Kan jeg ikke huske, jeg set... Overhovedet faktisk. Jeg kan overhovedet ikke huske det. Hvad hedder han? Altså han ligner bare meget ham der, den anden der. Hvor har han ham der? Ligner det ikke lidt? Jo. Ikke langt fra. Han kommer der noget. Ham her. Han er også sådan. Okay. I guess. Ja, han er vel fint nok. Han var også lidt forskellige styles. Han var lidt dyr. Han var her i forbindelse med det der Storm the Agency. Hans pickaxe er meget fed, den fik man sådan gratis, den kunne jeg meget godt lide, og rap og glider, og grænte, men, ja, okay. Så er der ham her, han har ikke været i shoppen endnu, men han kommer vist, jeg ved ikke hvornår, han blev fundet i filerne i hvert fald her i sidste update, hvor der ikke skete så meget, men han var i filerne, og jeg synes udenbart, han ligner rigtig meget et andet skin, der hedder, ja, hvad hedder det, det er sådan
Jeg kan lige, hvis jeg husker det, og det husker jeg, lige sætter en sådan billede ind. Ja, der kommer lige et billede af ham, jeg tænker på. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Men han ligner rigtig meget. Der kom en dryk på den eller anden, det var ikke mening. Altså, han ser jo fint nok ud, ikke? Men igen, han er det vist lidt, der vil skinne ham mere. Og 2000 for det der, han skulle have været et style til det andet skin. Det skulle han. Men det kan godt være, der er en mening med det hele, som når der kommer det der event, det kan han har noget med det at gøre. I don't know. Han kommer der. Så klart mine yndlingsskins, det er de fire der. Jeg overvejer lidt. Så nu sådan sidder og kigger lidt på det efterfølgende, fordi nu har man sådan et bedre overblik over det. Jeg overvejer sig den der op, for jeg kan virkelig godt lide den. Men den er bare, nej, det gør jeg ikke. Nej. Jeg tror, at det her det er mit endelige bud på alle skins i den her sæson. Hvad er jeres? Jeg sætter linket til det her, den her ting link her. Hvad kan man kalde det? Tier list, tror jeg, tier maker. Der er sådan et link, så kommer den her, så har man alle billederne hernede, så man sætter dem ind. Og det sætter jeg et link til ned i beskrivelsen, så kan I lave jeres egen, hvis I har lyst til det. Og så kan I sende, vise mig, hvordan jeg ser ud, og det kan I kan vise, jeg tror, hvis man saver, så får man et billede af det. Og så kan I poste det på Instagram for eksempel, eller Twitter, og begge links er nede i beskrivelsen, så kan I tagge mig i det, og så kan jeg se, hvordan jeg ser ud, for det vil jeg faktisk gerne. At når I vil se mere af sådan noget her i fremtiden, det er lidt anderledes, end det, jeg nogensinde har prøvet at lave før. Det er ikke bare mig, der sidder og snakker i... Jeg har lang tid at snakke i nu. 15 minutter eller sådan noget. Nogle af jer synes ikke, det er spændende nok. Andre synes, det er lidt ligegyldigt, og det er også fair nok. Men jeg vil lige prøve det. Så kan det være, at jeg kan lave noget i fremtiden med... Jeg ved, kunne det være alle battle pass skins, der nogensinde har været, for eksempel. Eller... Når der næste sæson er slut, så kunne man lave noget der med alle de sæson, der skins, der kommer der. Eller det kan også være, det ikke behøver at være skins. Det kan også være, det er våben. Jeg ved ikke, om der er sådan, lavet sådan en, hvor der er alle billeder af våben igennem tiden, og hvad jeg så synes om dem. I don't know, der er sikkert mange muligheder. Det er bare lige med at finde de rigtige, sådan, ja, man kan vel søge herinde, så kan jeg finde noget. Så hvis det er noget at se igen, så skriv noget i kommentarerne, like videoen, abonner på kanalen, det vil jeg sætte kæmpe pris på. Jeg tror, det er det, der er ikke rigtig andet at sige. Kan I have det rigtig godt? Hej.